Og du har jo faktisk også i forhold til at skal tage noget mere, altså have noget mere ernæring, som der også står her i, så er der jo også de der ernæringsprodukter ud over pulveret, dem der hedder Nutri. Nogle af dem i hvert fald Nutri-drik. Ja. Dem tager du også. Får du stadig dem egentlig? Kommer jeg lige til? Dem får du stadig. Ja. Og tager også i løbet af dagen, eller drikker i løbet af dagen. Ikke hver dag. Nej. Men når du synes, at du har behov. Jeg burde nok gøre det måske. Ja. Hvilken slags mad er den rigtige, hvis den ældre borger enten er overvægtig eller undervægtig? Det spørgsmål kan Ishøjs plejepersonale nu finde svar på i en ny kostguide. Og det er en stor hjælp, når personalet skal vejlede den ældre om den rette kost. Altså det betyder, at jeg ret hurtigt kan spore mig ind på, hvad det er for en kost, den pågældende borger har behov for, når de kommer her på døgnafsnittet. Og det gør jo også, at når jeg sender en borger videre til et andet sted i kommunen, det kan være ældrebolig, det kan være plejeboligerne, at så er det den samme kostvejledning, vi egentlig kører efter. Og det vil sige, at når de så kommer ned det andet sted, så kan kosten starte op igen, så de ikke skal bruge tid på igen at sidde og spørge ind til, hvad det er, borgeren har behov for. Tidligere var det nemlig et stort problem for personalet, at de ikke havde et fælles sprog omkring kostvejledningen. Og vi kendte jo navnene på kosten, men vi var ikke helt sikre på, hvad den indeholdt. Altså, hvad er en kredsekost? Hvad er en energikost? Så det har vi nu, det kan vi læse, og vi kan også gå ind og læse. Vi har jo alle slags fagpersoner her, og det kan måske være svært at vide, hvad er det, man har behov for, hvis man for eksempel skal, hvad er det for noget mad, der er proteinrig? Og der står der her de forskellige sådan ting, og hvad man, at man skal putte smør på brødet. Og, altså, der er sådan en guidning til sådan det gængseste. Og behovet for den rigtige kostvejledning er reelt nok. Mange ældre borgere lider nemlig på grund af fejlernæring. Underernæring er jo faktisk et stort problem inden for ældreområdet, og det er lidt mærkeligt, fordi vi har, som vi ser det herude i dag, så har vi to fokusområder. I den ene side af skalaen, der har vi de underernærede. Og de er jo meget på plejehjem, men de er også i deres eget hjem. Og så i den anden ende af skalaen har vi de overvægtige. Og det har været meget vigtigt for os at beskrive de to, blandt andet de to fokusområder i kostguiden, så man kan gå op eller slå op i kostguiden og få nogle fif til, hvad man kan tilbyde de her borgere, når man står ude hos dem, og de for eksempel spørger efter noget at drikke eller efter hjælp til at handle ind, så kan man finde nogle svar i kostguiden. Og det betyder jo så, at den enkelte medarbejder kan tage nogle beslutninger selv, uden at skal kontakte for eksempel os, altså centralkøkkenet. Kost til småtspisende. Ja. Så kan man jo læse, at så skriver de for eksempel her i, at så skal der fedtstof for brødet, og havregrynen skal koges på sødmælk frem for kun at blive kogt på vand. Og ja. Hvis du ikke spiser noget, så mister du muskelmasse, du mister energi, dit immunforsvar bliver også mindre. Og hvis man er syg, eller man er svækket, eller man er ældre, så er det absolut ikke det, man har behov for. Man har behov for, at ens immunforsvar kører på det højeste beredskab. Samtidig skal man også huske, at ældre egentlig godt må have en, hvis man nu taler i forhold til BMI, så må ældre faktisk godt have en BMI op på 30. Sådan, så de har lidt at give af. Efter en blodprop har Bernd Hansen været igennem et sygdomsforløb, hvor han tabte sig meget. Men under sit ophold på døgnafsnittet på Kærbo, har han blandt andet fået kostvejledning, og det har været godt. Det er meget vigtigt. Og det betyder meget, hvad det er for noget, man spiser. Og jeg er ikke kredsen, men jeg spiser faktisk næsten alt. Men det er, som det er lavet. Og det er god mad, vi får her. Det er utrolig god mad. Faktisk har Bernd genvundet så meget styrke, at der også er overskud til at bruge kræfter i genoptræningsrummet. Det er en cykel og en benpres. Og så har vi noget med en, hvor vi hiver armene op og ned. Og så løfter vi jo noget med 45 kilo eller sådan noget. Og det er hårdt. Og det at være vidne til Bernds fremskridt har været meget opløftende for sygeplejerske Tine Mauritsen. Altså det er jo det, der gør, at man synes, det er så fantastisk at arbejde med det her, arbejde med mennesker.
at man kan se, at det man gør, den indsats, man ligger i det sammen med borgeren, selvfølgelig det er jo altid et samarbejde, fordi er borgeren ikke samarbejdsvillig eller har svært, så kan jeg heller ikke alene. Men det gør jo, at man kan gå hjem og være glad, eller man kan sende en borger afsted, som har nået sit maks forhåbentlig. Og det er jo det, der hele værdien i det, eller hele humlen i det. Ikke? Så ja.